rent personligt, så tror jeg faktisk på, at de allerfleste mennesker, eller egentlig alle mennesker, tror jeg, egentlig gerne vil have det godt. Og de vil også gerne have et eller andet positivt udbytte af livet. Og så er der så bare nogle ting, der kan gå galt. Og når man taler om et udbytte af livet, det har også noget at gøre med, der kommer man uværligt ind på sådan nogle ting som udvikling, åndelig vækst osv. Og det er vel et eller andet sted det, som man stræber imod, og så kan det så af en eller anden grund gå galt og blive afsporet. Og når man hører om ham der med håret, ja, selvfølgelig kan man se en kastrationssymbolik i det der med at klippe håret af og så videre, men og Kaplan kan da have ret i, at i forhold til en kastrationsangst, så kan der ligge en beroligelse i det der med, at håret vokser ud igen. Men selve det, at hår er noget, der vokser, altså dermed er det jo også et billede og et symbol på vækst. Altså den betydningsnuance har det jo også. Og så man kan sige, at et eller andet sted, så hans scenarium der, det afspejler vel også en misvækst. En vækst, der er gået galt, og ja, så den kører så meget af sporet, at han ligesom, det er jo sjovt, han når selv til den erkendelse, at han befinder sig i en rivalisering med sin kone. Blandt andet, fordi hun er smuk og har et flot hår. Og i den rivalisering, det er vel der opstår det her sadistiske element, at jeg nær sagt, han tror, at for at kunne vokse, så er han nødt til at hæmme andres vækst, så at sige. Altså, det er jo også en mulig udlægning af det. Og altså, man skal huske hele den forhistorie, vi får omkring hele hans familiebaggrund, og hans følelse af ikke at være elsket og påskyndet. Og man kan sige, jamen altså, den her udviklingstanke, den er altså bestemt ikke uforenelig med kærlighedstanken. Altså man må snart sige, at kærlighed er en vækstbetingelse. Og selv de enkleste livsformer har brug for omsorg og pleje i et eller andet omfang. For at overleve, eller har i hvert fald nogle ting, de har brug for. Altså en plante har brug for vand. Hvis den er ude i den vilde natur, kan den være så heldig, at der er sådan en nogenlunde balanceret ved vekselvirkning mellem regn og tørvejr. Så den ligesom får både det solskin og det regn, den har brug for. Altså hvis det er en stueplante, så er den sådan set afhængig af, at det er det menneske, der bor, der husker at vande den. Ellers visner den. Så dens vækstbetingelser, altså selv der kan man tale om, at der er noget pleje og omsorg, som er en nødvendig vækstbetingelse. Og når man hører om sådan en som ham Kürten der, ikke, som altså havde en så forfærdelig barndom, og hvor alle kan altså betegner den jo også som kærlighedsløs. Og hvor han så udvikler de her morderiske tendenser, og jo selv tilstod, at havde han kunne komme til det, ville han have myrdet mange flere. Det er sådan igen et eller andet med,
Han altså ville bane sig en vej frem i verden. Og det han altså bildt sig ind, at det var den måde, han skulle gøre det på. Og hvad der er naturligt nok, når man tænker på, at det var sådan set det, han havde lært. Han havde aldrig lært andet. Han kom fra en familie fuld af vold. Vold, tvang og alle sådan nogle ting, hvor at han havde ligesom aldrig lært andet end at for at komme fremad, for at bane sig en vej, så må man rampe hen over andre. Det var ligesom det, han havde lært. Og derfor, altså, i sådan nogle ting, jeg kan ikke lade være at tænke udviklingsperspektivet ind i, men at det så altså kan blive afsporet, så et menneske kan ende med, altså vi har jo været rundt om flere gange, det der billede med at stå og ruske i en låst dør, ikke? At det egentlig er det, der sker. Og hvorfor blive ved at ruske i en låst dør, når man altså har fundet ud af, at den er låst? Det er ikke til at få den åbnet. Jamen, altså, hvis man ikke kan få øje på andre døre, hvis det er den eneste dør, man kan se, hvis man ikke kan finde nogen andre veje, og det er den eneste dør, der er, eller den eneste, man kan få øje på, jamen, så er det jo egentlig ikke uforståeligt, at man bliver ved at stå og ruske i den. Så måske altså kan det hele i bund og grund altså skæres ned til et basalt kærlighedsbehov, som man slet ikke kan være foruden. Og dette så som et afsæt og en vækstbetingelse i forhold til udvikling, åndelig vækst, højere erkendelse, at faktisk føle, at man får et positivt udbytte af livet, at man noget meningsfuldt. Det er måske også derfor, at jeg er så optaget af det med masochisme. Altså man er vel normalt generelt, eller det ved jeg ikke, om man er, men det kunne i hvert fald være en mulig måde at se på tingene, at sige, at det virker på en eller anden måde mere uskyldigt end sadismen, hvor man render ud og gør nogle frygtelige ting imod andre. Men de er slet ikke sikre på, at det er rigtigt. Jeg er lige ved at tro, at det måske kan være værre. Sådan at forstå, at omkring de problemer, der er i verden, så kan man sige, jamen, hvordan skulle mennesker finde ud af at leve i fred med hinanden, hvis de lever i ufred med sig selv? Hvordan skulle man kunne det? Hvordan skulle man kunne være god imod andre, hvis man ikke kan finde ud af at være god imod sig selv? Hvis man hele tiden er i ufred med sig selv, hvis man hele tiden render rundt og spænder ben for sig selv, gør skade på sig selv, hvordan skulle man så kunne opnå en meningsfuld relation til andre?
det ved jeg godt, det er der nogen, der vil hævde, at man kan. Og også uden, at det bliver sådan noget opofrende, og måske ligefrem lidt spødslikkeragtigt, altså, eller underdanigt, for nu at bruge et måske mere passende udtryk. Altså, kan man opnå en meningsfuld og ligeværdig relation til andre mennesker, hvis man ikke engang kan finde ud af at have en meningsfuld og ligeværdig relation til sig selv? Og det er nok derfor, jeg aldrig er helt tilfreds med de forklaringer, jeg har stødt på omkring de ting. Altså, dermed ikke sagt, at der ikke er masser af gode tanker indimellem, for det er der mange, rigtig mange. Der er mange forfattere, der har haft noget klogt at sige om de ting. Og jeg synes selv, jeg har fået et par lyse indfald i årenes løb. Men jeg synes bare altid, der ligesom bliver et eller andet tilbage. Der er stadig noget tilbage, som ikke er udtømmende forklaret. Det er ikke sådan blevet helt gennemlyst. Det er altid sådan en fornemmelse, jeg sidder tilbage med. At der lige mangler et eller andet, før at nu kan man sige, okay, så er den altså, nu er den altså endegyldigt, ligesom. Så ja, altså noget med kærlighed, noget med udvikling. Og derfor så synes jeg også, altså det må bemærkelsesværdigt, den historie, i forhold til, at den faktisk handler om noget, der kan være et symbol på vækst. Fordi hår jo altså vokser. Og frem for at putte det ind i den der kastrationsangstmodel med, at det skulle være en beroligende, at det vokser ud igen, så kan man berolige sig med, og så er det ikke sådan endegyldigt tabt. Jamen, kunne det ikke lige så godt være en symbolik, der afspejlede, at selvom at et håb om, at selvom det er gået galt, at man så at sige kan begynde forfra, at selvom alt er knust, og man ligger og man ligger nede i støvet, og det hele er gået galt, at man kan rejse sig igen fra støvet, og selvom ens tilværelse er gået helt rabundus, at man faktisk kan bygge en ny tilværelse op. Kunne det ikke også være en symbolik på det? Altså, skal det absolut handle om kastration og det hele? Og kan det ikke handle om andet? Og selvfølgelig kan man godt læse kastrationer i lange baner ind i, tage Samson og Dalia, ikke? Det, hun tager hans styrke fra ham. Det er jo nærmest at frarøve ham hans potens, ikke? Virkelig båret af ham. Der er jo en klar kastrationssymbolik i det, men hans styrke er jo også noget, der på en eller anden måde er et middel til, at han kan opfylde sit livsformål. Og ja, håret vokser ud igen, han bliver jo stærk, og han har også fået øjnene stukket ud, vi kastrerer i den helt store stil her, ikke? Men der er altså også den anden vinkel på det, at han bliver jo stærk igen, og vælter de her søjler.
så han jo faktisk får, hvad skal man sige, fuldført sin opgave. Og dermed så ved siden af alle de her uendelig mange kastrationer der, man kan læse ind i det, så er der vel også den betydning i det, at selvom det hele er gået galt, så er der en mulighed for at prøve igen. Begynde forfra. Altså, jeg ved godt, det er lidt en kliché, den der med, at i dag er den første dag i resten af dit liv, eller hvordan det er man siger, ikke? Men altså, det er en ny dag, og der er nye muligheder, og så videre, og selvom noget gik galt for dig i går, det behøver ikke at betyde, at hele dit liv er gået galt af alt det der. Ja, altså alle de der gængse klichéer der, men altså, der er jo en sandhed i dem, for pokker. Altså, det er jo ikke helt bare tomme ord og ligegyldige floskler. Altså, der er jo trods alt en vis mening i dem, og der er jo noget rigtigt i det.